Hvad så det, YouTube? Jeg har fået et Ask Me spørgsmål fra en, som hedder, han hedder Ivalu Bavnbæk, som spørger. Ask Me, kan du lide Eminem, Rihanna og eller Justin Bieber? Og så starter vi med Eminem. Jeg synes, at han er mega nice. Jeg kan helt godt lide hans sangstil. Så ja, det kan jeg godt. Rihanna, hvis man der har lavet den der Diamonds, altså den her, kan lide det på Vision. Diamonds. Den her. Spoler lige derovre, hvor den starter. Den her. Ja, så kan jeg godt. Så jeg er ikke noget imod hende. Jeg synes, hun er fin. Og Justin Bieber, jeg synes, han spiller lidt smart, men I don't know. Han er vel også fin nok. Håber du så nok på dit spørgsmål. Husk at sende mig flere, hvis I vil spørge mig om noget. Ja. Håber noget videoen. Like og kommenter. Det var det. Vi ses i YouTube. Hej.